stykke Konfekt. julekonfekt. Du skal have en hånd på ryggen under hele opgaven. Du skal fløjte 2 julesange efter eget valg imens. Du har 5 minutter til opgaven. Tiden må startes, når ingredienserne er stillet klar. Hele opgaveløsningen skal filmes, og det færdige stykke julekonfekt skal fotograferes. Film og foto sendes til stormesteren senest 20. december. Men der er ingen, der siger, at vi ikke godt må købe nogle flere ingredienser. Vi kan bare gå til en konditor og købe noget, og så skille det op, og så sige, det er vores ingredienser, og så samle det med en hånd.